I denne video vil jeg introducere Bjerrum-diagrammer og indikatorer og vise et par eksempler på, hvordan man kan anvende Bjerrum-diagrammer. Bjerrum-diagrammer er en bekvem måde at finde ud af, hvilken form et stof er på ved en given pH-værdi. Altså man kan ikke bruge Bjerrum-diagrammer til at beregne pH-værdier, men når man kender pH-værdien i en opløsning, så kan man finde ud af, hvilken form et syre-base-aktivt stof er på, som I vil se i eksemplerne. Lad os allerførst se på, hvordan vi når frem til et Bjerrum-diagram. Så vi starter med pufferligningen, som siger, at pH er lige med pKa for syrekomponenten plus logaritmen til koncentrationen af basekomponenten divideret med koncentrationen af syrekomponenten. Så lad os definere syrebrøken som den andel af syre, der er i opløsningen. Så tager vi YS. Så er lige med koncentrationen af syre divideret med totalkoncentrationen, som er summen af koncentrationen af syrekomponenten og basekomponenten. Tilsvarende kan jeg definere en basebrøk, kalde den IB, som er andelen af base i opløsning, altså koncentrationen af basen divideret med totalkoncentrationen. Det gælder jo så, at summen af syrebrøken og basebrøken er lige med 1 per definition. De stoffet kan enten findes på syreform eller på baseform, og vi kan også se det på de her to ligninger, at hvis vi summerer, så får vi et tal. Nu kan vi gå ind og arbejde videre med pufferligningen, så vi har pH er lige med pKa plus logaritmen til koncentrationen af basekomponenten divideret med koncentrationen af syrekomponenten. Men det kan jeg skrive om og tage basebrøken, molbrøken for basen, divideret med molbrøken for syren. Det vil sige, at jeg tager den her størrelse, divideret med den her, så går totalkoncentrationen ud, fordi der bliver divideret med den begge steder. Og så står der koncentrationen af base, divideret med koncentrationen af syren, hvilket er lige præcis på forligningen. Det kan jeg så arbejde lidt videre på. Det er lige med pKa plus logaritmen, og fordi syre molbrøken og basemolbrøken summerer til 1, så kan jeg skrive basebrøken som 1 minus syrebrøken. Så vi har altså givet, at pH er lige med pKa plus logaritmen af det her forhold 1 minus syrebrøken divideret med syrebrøken. For et eller andet givet stof kender vi pKa-værdien, og så kan vi afbilde det her i en afbildning, lave en afbildning med en graf. Og normalt så vil man jo, når I ser sådan en funktion, tænke, at så kan man afbilde pH som funktion af syrebrøken. Det vil være den typiske matematiske måde at gøre det på. Men her der gør vi det faktisk omvendt. Vi afbilder syrebrøken som funktion af pH-værdien. Og det kan I sige lige om et øjeblik, hvorfor det er smart at gøre det på den måde. Her ser vi Bjerrum-diagrammet for eddikesyre, som har en pKa-værdi på 4,75. Så her på x-aksen har vi pH-værdien, og på y-aksen har vi syrebrøken. Det vil i det her tilfælde sige andelen af eddikesyre i opløsningen. Værdien med Bjerrum-diagrammet er så, at vi kan gå ind med en given pH-værdi og se, om vi har eddikesyre eller acetat, eller hvilke blandingsforhold vi har af de to. Så altså ved lave pH-værdier, der kan vi se, at der er syrebrøken tæt på 1, det vil sige, at alt stoffet er eddikesyre. Kan vi skrive på her. Og høje pH-værdier er syrebrøken 0, det vil sige, at alt stoffet findes på baseform, det vil altså sige som acetationer. Hvis vi går ind og kigger ved pH 4,75 for eksempel, kan vi lægge et snit her. Vi kan se, at vi rammer kurven lige præcis her med en syrebrøk på en halv. Det vil sige, at der er 50% eddikesyre, 50% acetat
i opløsningen. Det vidste vi også godt, fordi når pH er lige med pKa, tænker på pufferligningen, så er koncentrationen af basekomponent og koncentrationen af syrekomponent identisk. Hvis vi har en lav pH-værdi, pH2 for eksempel, kan vi gå ind og lægge et snit her ved pH2 og se hvilken form eddikesyren er på. Vi rammer kurven heroppe med en syrebryg på meget tæt på 1. Det vil sige ved pH2, altså næsten 3 pH-enheder under pKa-værdien, der findes alle eddikesyren som eddikesyre. Hvis vi går ind ved pH lidt over 7, som er fysiologisk pH, det vil sige, at vi rammer en syrebryg tæt på 0. Det vil sige, at alle eddikesyren findes som acetationer. Og det er typisk for carboxylsyre, som har pKa-værdier, det typisk ligger omkring 4,5, at ved fysiologisk pH-værdi, der vil de være deprotoneret ved at finde på baseformen, altså som carboxylationer. En indikator er et stof, man bruger til at få information om en opløsnings pH-værdi, eller om ændring i pH-værdi i en opløsning. Det kan for eksempel være, når man titrerer, at man bruger en indikator til at finde ud af, hvornår man når ækvivalenspunktet. Indikatorer er svage syrer, så vi kan skrive dem skematisk på formen HN. Og for at en svag syre kan bruges som indikator, skal der gælde, at syren og den konjugerede base, som vi kan skrive på den her måde, skal have forskellige farver. Så hvis vi ser i den her ligevægt, så har vi en syre med en farve, og en konjugeret base med en anden farve. Eksempler på indikatorer er vist her. Det kan være bromthymolblot, som er gul ved lave pH-værdier, blå ved høje pH-værdier med et skift omkring 7. Eller det kan være metylviolet, som er violet ved lave pH-værdier, grøn ved højere pH-værdier med et skift på lidt over 5. Den måde, man bruger en indikator på, er, at man har sin opløsning, og så tilsætter man 1 eller 2 dråber indikator til opløsningen. Det vil sige, det er opløsningens pH, der styrer, hvilken form indikatoren er på. Der er så lidt af indikatoren i opløsningen, at den ikke har nogen indflydelse på opløsningens pH i for eksempel en titrering. Her ser vi bjergdiagrammet for bromthymolblot med en pKa-værdi på 7,1. Du kan se, at vi har den her karakteristiske form af kurven. Du kan se, at den skærer en halv her ved pH lige med 7,1. Så når pH er under 7,1, så vil bromthymolblot være på syreformen, den gule form. Når pH er over 7,1, så vil bromthymolblot være på baseformen, altså den blå form. Så vi kan skematisk kalde den H-indikator, så den er gul ved lave pH-værdier. Vi kan kalde den IN minus, den deprotonerede form, så den er blå ved højere pH-værdier. Og det område, hvor indikatoren skifter, er jo der, hvor den går fra at være på syreform til at være på baseform. Det vil altså sige omkring indikatorens pKa-værdi, 7,1 i det her tilfælde. Så har det vel godt sagt være, at den skifter farve i området mellem pKa minus 1 og pKa plus 1. Der er altså farveskift i det her område, hvor pH er lige med indikatorens pKa-værdi. Så altså indikatoren skifter farve omkring dens pKa-værdi. Så bromthymolblot vil være en god indikator i en syre-base-titrering, hvor ækvivalenspunktet har en pH på omkring 7. Fordi det er jo netop ved ækvivalenspunktet, at der sker et stort pH-hop, en stor ændring i pH-værdien, når vi tilsætter en lille smule base, så pH-værdien vil hurtigt hoppe fra 6 til 8, og indikatoren vil lynhurtigt skifte fra gul til blå. Hvis man har en titrering, hvor pH i ækvivalenspunktet for eksempel er 9,
vil sige, at der er et stort pH-hop omkring 9, så skal man ind og finde en indikator, der skifter farve omkring pH lige med 9. Det vil sige, at man skal finde en indikator, der har en pKa-værdi omkring 9. Det kan man gå ind i en tabel og slå op, og så finde en passende indikator. Så et sidste eksempel på, hvor man også med stor fordel kan anvende et bjergdiagram. Så vi har Ritalin, som er et lægemiddel, der anvendes til at behandle specielt unge folk og børn med ADHD. Ritalin er en amin, den har den her NH-funktionalitet, så det er en svag base. Den kan protoneres og være på sin syreform, som er positivt ladet. Ritalin er altså en amin med en pKb på 5,2 har jeg slået op. Spørgsmålet er så, hvilken form af Ritalin der findes under fysiologiske betingelser, det vil sige med en pH-værdi på lidt over 7,2 for eksempel. Jamen der kan vi jo med fordel gå ind og anvende et bjergdiagram, fordi der kan vi lige præcis se ved en given pH-værdi, hvilken form en syre eller base er på. Der var et problem. For at kunne tegne et bjergdiagram, husker I, at man skal anvende en pKa-værdi. Okay, så vi skal have fat i pKa-værdien for den korresponderende syre. Så den korresponderende syre er der, hvor Ritalin er blevet protoneret her på aminen. Så den må se sådan her ud, der kommer et ekstra H på, og der kommer en positiv ladning på nitrogenatomet. Vi husker, at for korresponderende syre-basepar, der summerer pKa og pKb til 14. Så pKa for Ritalins korresponderende syre må være 14 minus Ritalins pKb. Så det er 14 minus 5,2, det vil sige 8,8. Okay, nu har vi pKa-værdien, så kan vi gå ind og tegne et bjergdiagram. Det ser sådan her ud. Ved pH lige med pKa 8,8, der har vi lige meget af syreformen og baseformen. Så ved pH lige med 7,2, kan vi gå ind her 7,2. Det vil sige, der er vi i det her område, hvor syrebryggen er meget tæt på 1. Det vil sige, ved pH lige med 7,2, der har vi Ritalin på syreformen, som ser sådan her ud. Det er helt typisk for alifatiske aminer, at de er protoneret ved en pH-værdi omkring 7. Altså også under fysiologiske betingelser. Og det har stor betydning for alle de lægemidler, som er aminer, for de vil bære en positiv ladning på nitrogenatomet, og det vil have betydning for, hvordan de kan vekselvirke med forskellige receptorer i kroppen.